Ikke selv, det vil de selv rode med. Det er ikke noget. Nu skal det ikke være så Ja, det er også det. Så kan vi jo rigtig hårdt dem, fordi nu er det godt. Det er også derfor, jeg tænker. Og så er det så ikke noget, der nemesis. Nu er der står her i morgen. Jeg tror ikke, det tager ikke hjem. Nå, jeg er lidt i, men jeg bare skal frem. Der er 2 muligheder. Så er det fuld, som hun skider. Det bestemmer. Og der er ikke råd til at fuld. Nu siger hvad, så man ikke friskler i hvert fald. Næste station. Lillemann. Og så går det mig ret lidt på. Lillemann. Det ved jeg ikke, det er bare eller koldt. Men jeg bliver skyllet. Det bestemmer du selv. Det synes jeg er op til nu. Men det er rigtigt. Jeg har vist til det. Og som mand, så kan jeg ikke have sagt glade. Så er jeg 10 minutter. Nej, jeg er jo trykket hænder. Jeg skal også nok komme med til at Hej, jeg går ind på hotellet til, jeg skal stå i udgangen og vente derfra. Og så jeg sagt noget. Jamen, det kan jeg også godt. Så strammer du lige. Jeg tror heller ikke, du kun har et kvarter. 2 timer. Man skal have et bad, så du ikke, det skal gå så hurtigt, at man kommer til at svede igen. Nej, det er jo nemlig, så er der ingen pointe i. Man skal til at storme mod døren og løbe afsted. Nej, der må ikke løbe. Så lukker man jo gammel Så regner vi baglæns. Og så spiller vi ud, hvor meget før skal vi gå i morgen, for vi kan nå det. Det kan jo også være en måde. Det kommer jo an. Hvordan er du? Men tror du, den der jo ikke så 2, det er rigtig glad, at du drejer sig, så du kvarter for tid i morgen. Det ser ikke godt. Det er 16:30 i morgen. Ja, Men det er jo også sådan noget på hotel, så er det jo ikke, der har problemer. Hvis man har købt billetter i forvejen, som sørger for at komme ud af døren med det samme, så kan det første tog. bare lige købe 2 billetter. Jamen, det er jo en workshop. Det er bare ikke pænt at gå. Nej, det kommer ikke på, hvordan det Så skal man da være med at komme til. Ja, det er det. Men det skal vi jo ikke. Længere i morgen.